Skudøvelse. Se, hvor mange forskellige punkter omkring nøglehullet du kan score, og forbedre de steder, hvor du har svært ved at score. Tag et skud fra hvert punkt. I bestemmer selv, hvor punkterne på banen skal være. Hvis afstanden til kurven er for lang, kan du tage nogle skridt frem ved hvert punkt. Hvis du er sammen med andre, kan I lave en skudkonkurrence ved at se, hvem der kan score flest gange ved f.eks. 5 skud fra hvert punkt.